Halløj, Ilatiak, og hjertelig tillykke med konfirmationen. Du får lige en lille hilsen hernede fra din onkel, der sidder i Thailand. Jeg kunne desværre ikke være hos dig i dag til at fejre din store dag, og at du træder ind i de voksnes rækker. Og du ligesom siger ja til at blive voksen, ja til at sige, nu vil jeg ud og opleve den store verden. Så tillykke med det. Og jeg håber, du har en rigtig god dag med en hel masse dejlige mennesker, som der holder af dig og elsker dig. Så tag lige og kig rundt. Få øjenkontakt med alle de dejlige mennesker, som du har omkring dig. Og mærk al den kærlighed, som de sender til dig. Fordi det her, det er din dag. Det her, det er for dig. Og jeg vil gerne lige give dig nogle små råd med på vejen til, fordi jeg ved godt, at du er jo en speciel ung mand, og jeg håber ikke, du kan høre flyveren. Men jeg vil rigtig gerne lige give dig nogle små ting med på vejen, bare så du ikke falder i de samme huller, som jeg har faldet i. Men en ting, som der er meget tydeligt hos dig, det er, at du ser tingene meget, meget dybt. Og du er god til at gennemskue tingene, og du er en meget smart fyr. Så sørg for, at hovedet det ikke kommer til at tage over. Fordi du er smart, og du ved godt, du er smart. Og du ser tingene dybt, og du er her for at kigge ned i dybden, det der ligger nede under overfladen, ikke også? Og du ved godt, hvad det er, jeg taler om. Så du skal blive ved med at kigge ned til det, der ligger under 3D-verdenen, om man så må sige, den energi, der ligger om bagved, det der hedder altså universet, og hvordan det er, vi hænger sammen mentalt. Bliv ved med at kigge i den retning, fordi jeg ved, du allerede bruger tid på det. Så det er rigtig godt at gøre det. Mennesker omkring dig er super, super vigtige. Så sørg for, at de venner, du har, at de er gode for dig. Så det vil sige, at hvis det er, at du har nogle venner, som du kan samle knap så gode vaner op fra, så skal du være opmærksom på det, at du ikke samler de ting op, fordi det er virkelig vigtigt. Og så fordi du er den der skide smarte fyr, som du er, fordi jeg ved, du er smart, og vi har haft nogle rigtig gode snakke omkring the game of life, at vi er egentlig bare en 3D-karakter, der render rundt i den her energisimulation. Og det ved jeg godt, du ved, hvad det er, jeg snakker om. Og vi har alle sammen vores egen energi, som vi er kommet ind i verden med. Og den energi, som du er her med, det er, at du skal følge det, som der gør dig glad, helt ned i maven. Og det vil sige, at den der smarte tænker, du har, den er rigtig god til at finde ud af planerne, den er rigtig god til alt det her. Men når du skal finde din retning, når du skal finde ud af, hvad er det, du vil med dit liv, så skal du ikke svare på, hvad vil du blive, hvad vil du være, når du bliver stor? Nej. Glem de spørgsmål. Hvad vil du gerne til din uddannelse? Glem det. Sørg for, at det du gør, det skal begejstre dig nede fra maven, hvor du har den her energi, hvor du siger, det kommer op nedefra. Fordi når det kommer ned fra din mave af, så kan du stole på det. Du kan ikke rigtig stole på det. Altså hjernen, den kører bare hele tiden. Du skal stole på den her begejstring, hvor du kan mærke, det her, det er spændende, det her vil jeg gerne, det folder sig ud, ikke også? Og hvis du kan mærke, at energien siger, har du lyst til at være brandmand, eller I don't know, og den gør sådan, så skal du ikke gøre det. Så det er virkelig den her, når du kan mærke, at energien kommer nedefra, det er der, du har din rigtige sandhed, det er der, du har din retning. Så sørg for, at du stoler på din mavefornemmelse. Og sørg for, at når du så skal tage de her beslutninger, lad os nu sige, at du vil til Thailand, og du bliver mega begejstret. Sørg for, fordi jeg ved, du også bliver begejstret op og ned, og så kører det helt vildt op, og så kører det helt vildt ned, og så kører det helt vildt op og helt vildt ned. Og det er bare naturligt for dig. Det er okay. Så du skal ikke tænke, at dine følelser er forkerte. Men dine følelser er et kompas. Så hvis du bliver begejstret for noget, så skal du tænke, det her, det kriller i maven. Så skal du lade det falde ned, sådan at der er ro på igen. Og når du er neutral i dine følelser, så kan du tage din beslutning og mærke efter nede i kroppen, at det her det er rigtigt. Fordi hvis du tager det op, og du siger, jeg er mega begejstret, jeg skal tage min beslutning heroppe, hvor det er, og jeg siger, jeg skal have en ny Playstation, eller en ny iPhone, eller et eller andet, så er det faktisk ikke det,
hvor det er, du kan mærke, det her, det var faktisk den rigtige retning for mig. Så sørg for, at du begynder, når du her nu hvor du begynder at blive voksen, du begynder at bruge din krop, og du må gerne tænke, men du skal ikke tage dine beslutninger med din tænkning. Du skal følge den begejstring, der kommer, fordi at det er der livskraften, den kommer op igennem dig. Så det blev lidt hullebullo, ikke? Men jeg ved, at du ved, at under den her 3D overflade, der ligger der en hel masse energi, og bliv ved med at kigge derned. Og du kan altid skrive, hvis du er nysgerrig, og du er hjertelig velkommen. Du har altid en onkel i ryggen, hvis du har brug for backup, hvis du har brug for nogen at snakke med, så er jeg her. Og ellers så vil jeg bare sige hjertelig tillykke igen med konfirmationen. Og jeg er så begejstret for at se, hvordan dit liv det skal udfolde sig. Og det bliver stort. Og det bliver godt. Og tro på, at tingene skal nok udfolde sig. Du skal ikke regne det hele ud på forhånd. Bare tænk, hvad er det, der begejstrer mig i nuet? Hvad er det, der begejstrer mig i nuet? Hvad er det, der begejstrer mig i nuet? Og så gå den retning, gå med din krop. Og så vil jeg ellers gerne bede alle jer gæster, der er omkring i Latsjak, rejse jer op, tage jeres glas, og så give ham en kæmpe stor skål, og måske endda også råbe et hurra for ham, fordi han er en fantastisk mand. Du er allerede voksen, mand. Det er så vildt. Det er så vildt. Så hjerteligt tillykke med din konfirmation, og håber, at du får en helt fantastisk dag. Masser af kærlighed hernede fra Thailand. Håber ikke, du kan høre flyveren igen. Masser af kærlighed, og have en fantastisk dejlig dag.